til bygninger, ikke? Ja. Så i gamle dage, så skulle du sådan køre op og se mellem bygningerne, ikke? Ja. Så den første her på vej ind, og så den anden på vej ud. I see. Men det skal man ikke mere. Nej, men så det her, det var det så, da jeg kom der, så var grænsen lukket, så kørte de mig derind. Du ved, så hegnet var væk, ikke? Ja. Og så kunne man ikke køre, så kunne man køre igennem bygningen, ikke? Ja. Og så ville vi gerne se pas, og så måtte jeg ikke køre over grænsen. Men det var vel, da Caroline var her? Nej, det var før Caroline. Det var det, hvor jeg måtte ringe til Prime Minister's office. Ja, okay. Og så gjorde de, at jeg måtte køre igennem. Ikke? Så det var også, at jeg tjekker lastbiler og sådan noget. Måske en late. Og de skal måle, hvor meget de vejer. Så det står, at de har vægte. Ja.